Hej og hjertelig velkommen tilbage her på kanalen, eller velkommen til, hvis du er ny. Den her video der er under lidt andre sceneforhold og med en lidt anden agenda og en lidt anden snak, end hvad jeg har lavet tidligere i forhold til grøntsager og så videre. Den her rejse for mig omkring det her med at leve et frit, et uafhængigt, et selvstændigt liv, et liv, hvor man lever bevidst. Alle de valg, man træffer, det er nogen, man har overvejet og fravalgt ligeledes. Tænker jeg rigtig meget over, hvad det er, der skal fylde min hverdag, hvad det er, jeg vil bruge min tid på. Og ligeledes er det jo selvfølgelig også en opfordring i den her video til dig, om at du virkelig mærker efter og finder ud af, hvad det er, at du vil bruge din tid på. Så du ikke bare lader tiden æde dig, hvor man sidder tilbage som 70-årig på sit plejehjem og tænker, det er jo satans, jeg skulle alligevel have taget lidt mere styring over mit eget liv, når nu at alt er muligt, altså man kan gøre alt. Men derfor er grunden til, at vi sidder herude, jeg er ude, jeg har en fiskestang bag ved mig og sidder ude i naturen og nyder. Det er noget af det bedste, jeg ved det her. Det er fordi, at det at være fri og det at være uafhængig for mig er flere ting end bare at kunne dyrke mine egne grøntsager. Det er blandt andet også sådan noget som at kunne fange sin egen fisk. Det er jo selvfølgelig også. Det ligger meget op af det med at dyrke sin egen mad. Men det afhænger faktisk, det handler også rigtig meget om fravalg. Og for eksempel kan jeg nævne en af de allervigtigste eller mest afgørende beslutninger, jeg har truffet her i år og for nyligt, og det er, at min tilstedeværelse på internettet, sociale medier osv. kommer til at være ekstremt begrænset fremadrettet. Det kommer til at være her på YouTube, at alt kommer til at foregå. Jeg gider ikke at bruge min tid på Instagram eller på Facebook eller alle andre platforme. Det har ingen værdi for mig at bruge min tid på at se på, hvad andre laver, eller at andre sidder og laver et eller andet, eller ser på, at jeg laver et eller andet, som ikke kan skabe noget værdi, når jeg kan mærke, at folk bare pisser deres tid ud af vinduet. Og blandt andet en af måderne, det egentlig kan lykkes på, det er ved at have skiftet min smartphone ud med det man kalder en dum telefon. Så den her, den kan ringe, den kan sende en sms, og så kan den også bruges som et modem. Det er ikke nogen reklame det her for den her telefon her. Det er bare for at sige, at den her telefon her, den kan dække mine behov, og that's it. Den kan bruges som modem, det vil sige, at jeg har et spejlreflekskamera, som jeg filmer med, som du kigger igennem nu her, og så har jeg en bærbar computer, og så har jeg den her. Farvel til smartphone, farvel til Instagram, Facebook, alt det der. Det vil jeg ikke bruge min krudt på. Så det er det her med, altså, jeg vil gerne prøve at snakke meget ind i det her med at virkelig forholde dig til, om den dag du har været igennem, den weekend du har været igennem, om du har brugt den 100% som du gerne vil, eller om du føler dig fanget på en eller anden måde. Fordi hvis der var noget, jeg virkelig følte mig fanget af, så var det netop det her univers af at skulle være aktiv og være på og sådan noget hele tiden. Og i bund og grund, så vil jeg jo det fuldstændig modsatte. Så det er jo meget dobbeltmoralsk, at jeg sidder og snakker om et simpelt liv og sætte farten ned og være uafhængig og så videre, når man også er aktiv på alle mulige andre steder. Fordi det kræver ikke særlig meget at leve det liv, man gerne vil. Og tit og ofte, så er det de simple ting, som faktisk giver os den største glæde i livet. Nu kan man bare tage en fisketur for mig. Det er noget af det, det er lige sådan jeg var, da jeg var 6 år gammel, der synes jeg, det var det fedeste i verden. Og nu er jeg 35, 36, og jeg synes stadigvæk, det er det fedeste i verden. Forskellen er bare, at dengang jeg var barn, der gjorde jeg det bare helt impulsivt. Og der var ikke andet til at forstyrre mig. Og den følelse og den fornemmelse ville jeg egentlig gerne tilbage til at leve livet mere som om, at jeg var 6, 7, 8 år gammel. Fordi når man har den alder,
så gør man det, man har lyst til. Så mærker man efter og siger, jeg vil ud og fiske, jeg synes det er sjovt, eller jeg vil ud i haven, eller jeg vil ud og gå en tur, eller hvad nu man vil. Men det her var bare egentlig for at åbne snakken, debatten, i forhold til en masse videoer, der kommer til at komme i fremtiden, eller flere i hvert fald. Fordi det her, det kan man ikke bare lige indramme i en video. Men jeg vil rigtig gerne svare på spørgsmål vedrørende alt det her med, altså jeg har sat mig ekstremt meget ind i hvordan at man kan leve et liv uden en smartphone. Fordi at der er nogen, der ligesom gerne vil have, at vi skal være afhængige af den her, og du ikke kan leve uden den, men det er jeg ret sikker på, det kan godt lade sig gøre. Så hvis der er et eller andet i forhold til det, så vil jeg rigtig gerne svare på det, fordi at noget af det, som jeg egentlig drømmer, eller det har jeg også sagt rigtig mange gange, også hjemme i køkkenhaven, når jeg har filmet der, det jeg drømmer allermest om, det er at hjælpe folk til at få et bedre liv, et rigere liv. Om det så er ved, at du kan sidde og se på, at jeg gør eller siger et eller andet, det er sådan set lige meget for mig, så længe at jeg ved og kan mærke på de kommentarer, som du skriver, at det rykker et eller andet i dig, så rykker det også ekstremt meget i mig. Om det så bare er, at jeg har vist, hvordan at man beskærer sine tomatplanter, eller det kan være den her snak her, det er sådan set ikke så afgørende. Det vigtigste er egentlig bare, at du tager den inspiration, eller de ord, som du føler, giver dig noget, og så gør noget ved det. Så du tager det her, jeg siger, hvis det er det, du føler, at der kan give dig noget, eller at du tænker, det falder bare lige på det perfekte tidspunkt der, fordi jeg har gået og tænkt på det her lang tid. Så skulle du gøre det nu. Så skulle du ikke vente. Så skulle du ikke sige næste uge, eller fra i morgen. Jeg kan godt sige fra i morgen. Men du skal virkelig bruge det, fordi ellers så er det jo bare en... så har man bare set et eller andet, og så ser man noget nyt i morgen, og så går tiden med det. Fordi det er jo ikke meget ved at blive inspireret, hvis ikke man også gør noget aktivt ved det. Nå, de der fisk, de fanger ikke sig selv. Det var utroligt dejligt at få luftet mine tanker. Det her det er jo en meget personlig kanal, så jeg kommer til at fortælle nogle meget, meget personlige ting i forhold til, hvordan at jeg vælger at leve mit liv, og hvordan at jeg kommer hen mod det liv, som for mig giver mest mening og frihed. Så jeg ikke ender op en dag og føler, at jeg har spildt hele mit liv. Vi ses. Ha' det rigtig, rigtig godt.